Premieres spoof-konkurrence. På en tredje plads med 210 fornemme stemmer, der har vi Lady og Vagabunderne. Produceret af Mathias, Johanne, Martin, Jeremy, Nikolaj og Kasper. Så er der serveret. Vi har kødbollerne, vi har spaghetti. Jeg vil starte med foden herovre. På en anden plads med 19.870 stemmer, der har vi Grindhouse-traileren, som vi så før, med drengene, der tænder på skyderier, og oldefædre, der filaterer hinanden. Og vinderen af en biograftur med alle sine venner, eller i hvert fald en udvalgt gruppe af venner, er med 22.541 stemmer. 22.541 stemmer, det er faktisk flere afgivne stemmer, end man regner med til det kommende EU-parlamentsvalg. Men i hvert fald, vinderen er Indiana Jones-spoofen Guldægget. Og ved du hvad, jeg synes, vi skal prøve lige at ringe op til en af bagmændene for at lykønske dem. Hallo? Hallo? Er det Jens Neumann? Ja, det er det. God aften, Jens Neumann. God aften, Mikkel. Og hvem der ellers måtte være på linjen. Vi står her og kigger på et billede af dig og dine produktionsvenner her. I ligner en farverig bande. Ved du hvad, Ja, Jens? det er alle sammen. Ved du hvad? Sidder du ned? I har vundet spoof-konkurrencen! Er det ikke bare vildt? Jens, hvordan havde du det før jeg ringede, og hvordan har du det nu? Jeg bliver siddet og været ret nervøs over, om vi overhovedet få et opkald. Og lige nu så er vi bare lettet, må man sige. Det er godt, det er dejligt. Er du glad, Jens? Ja, for helvede! Det er godt. Mega glad. Tillykke med det, og god tur i biografen til dig og til resten af gruppen. Tusind tak. Mange tak. Hej. Hej. Hvor blev han glad? Hold op. De blev glade.